Hej, skat. Hej. Det ser rigtig sjovt ud, men vi skal altså til at køre. Ej, jeg ved ikke. Men vi skal altså køre nu, ikke? Jeg ved altså ikke, men jeg er på børnehave. Vi skal, de lukker også nu, ikke? Jeg vil altså ikke lyst. Kom nu. Jeg vil altså ikke hjem på børnehave. Hej, skat. Jeg vil ikke med hjem på børnehave. Ej, det ved jeg godt, men det snakker vi også om i går, ikke? Så kom nu med. Jeg har ikke lyst. Jeg har altså ikke lyst.